Godmorgen, Pia. Godmorgen. Lige nu, der står vi ude på Allermedia. Der er vi så heldige at have fået Bo Lynge, cheffotograf på Allermedia, til at være med os i dag. Velkommen til, Bo. Tak. Og tak, fordi du ville tage billeder af de her smukke piger. Hvad er det, de skal i dag? Jamen, i dag der skal vi lave et close-up beauty shot med noget smykkeværk til, så det bliver sådan skåret omkring her til. Og til det her reklameshoot, smykkeshoot, som vi jo skal til i dag, der har vi været så heldige at få Tina Christoffersen på, som har været chef makeup på DMA og så videre i rigtig mange år. Tina, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal have lavet beauty shoot, og der tænker jeg, at vi skal have lavet rigtig lækkert look. Og det er så både makeup og hår. Det, som vi har gang i øjeblikket, det er på modelskolen af Tine Pohl, forhenværende model. Hun står i øjeblikket og giver undervisning til deltagerne på modelskolen. Tine, hun forklarer om de poseringer og den holdning, som man skal have som model. Og det kan I lige tage et kig på herovre. Man kan faktisk også gå temmelig lige altså i forhold til at sætte benene. En øvelse, der hedder, at I går på en lige linje. Nu har I jo lært at gå catwalk. Og I ser super godt ud, når I gør det. Så nu skal vi vise kameraet, hvad vi kan. Thank you.